alle sammen. Det er Peter her fra Rådgrød med Flodgamers, og ja, vi skal til at optage noget mere Sims, synes jeg. Det er lang tid siden, vi har lavet det, så jeg håber, at vi er friske på, at vi skal til at spille igen. Åh, oh, 2 sekunder. Trainskrivning. Nej, jeg har lavet det til nu, at er Axel. Han er blevet lidt anderledes igen. For hvis man lægger mærke til alle dem, der har set mange af mine Sims-videoer igennem det hele, så skifter Axel nærmest form konstant. Men sådan er det jo. Jeg ved ikke, jeg får nye erindringer om der hele tiden, Axel. Jeg laver ham bare ud i... ude ved tankens kraft og bare siger, nå, så gør vi sådan. Det kan vi godt... Det kan vi bedst finde ud af. Men jeg skal lige... Jeg sidder lidt og tester... jeg skal sætte mere ned for grafikken, så det bliver efter den her episode, om der skal sættes meget mere ned for grafikken. Lige nu kan jeg kun se, at jeg optager nærmest kun under 20 frames per second, så det er ikke så godt, når jeg gerne vil have det op og ramme 30, for det får den bedste kvalitet. Den bedste kvalitet, man kan lægge ud på YouTube. Så det er jeg ikke helt tilfreds med, men det må jeg blive nødt til. Nå, men den her gang har jeg lavet mig som opfinder igen, ligesom den første gang, da jeg lavede... Da jeg lavede Sims. Så, ja. Har jeg givet ham færdigheder, sådan til han er hurtig at lære færdigheder. Han er spas, det kan gøre sådan til han lige pludselig føler spændt på et eller andet. Og så elsker jeg varme, det har jeg taget ud for mig selv, fordi jeg elsker varme. Jeg er ikke til kulde, så den her vinter her, vi er igennem i virkeligheden nu, det irriterer mig lidt. Og så er selvfølgelig sådan opfinding af ting, og så computer. Så ja, det er sådan lidt det samme. Axel har jeg givet humoristisk sans, kok. Axel kan godt lide at lave mad. Og så har jeg givet ham elsker kulde. Jeg ved ikke, om jeg har forstået for rigtigt, men det er nok en fejltagelse. Men Axel, når han tager på ferie, det er mere Sverige og sådan et eller andet, så det er ikke ligefrem de varmeste lande. Men selvfølgelig er det ikke om vinteren, han tager til Sverige. Jo, nogle gange er det, men... Ja, whatever. Og så er han sparsommelig. Oh yeah. Den kan jeg kun have ramt plet på. Og så har han også computer. Den kan jeg 100 gange 10 på, jeg kan ramme plet på den. Så det går der. Lige nu skal jeg bare lige have mig op sådan til bare det første tak, sådan til jeg kan tage til rødhuset. Så vi kan melde os som opfinder på det her. Det gør jeg så nu jo. Lad ham lige sidde 2 sekunder. Og gør det videre. Swag. Sammenstumper vel og finder karriere, yeah. Og så skal vi så ringe funktion sådan der og finder. Men denne gang har jeg i stedet for, at Axel skulle have et job, hvor han skal arbejde, ved ikke, 3-5 dage om ugen eller sådan et eller andet hele tiden. For at tjene penge, så har jeg valgt at give os begge to jobs, hvor at vi selv vælger, hvornår vi egentlig vil tjene penge. Selvfølgelig er vi nødt til at tjene nogle penge for at kunne overleve og få nogle nye ting. Det er jo i sig selv. Meget rigtigt. Men vi skal selvfølgelig arbejde en gang imellem, men hvis der er noget, vi mere har lyst til, fordi nu har jeg jo også fået den udvidelsespakke, som I kan se hernede, hvor at der er vind og vejr på. Yay, finally! Hvis vi kan sige det på den måde. Der er ikke noget værre, end det har været den samme vejr hele tiden. Det er noget, der irriterer mig, fordi det, ja, sådan er det bare. Men der kan vi se, det er 30 grader, og der er 7 dage tilbage til det efterår. De skifter hver uge, hvis man kan sige det på den måde. Wow! Ja. Men sådan er det. Og det synes jeg er fint, og så kommer vi til... Ja. Tænde med nogen om nyt job. Ja, så en anden ting, så skal jeg gøre sådan til mig og Axel, vi bliver gode venner. De har fucking taget min indkørsel. Fuckelig... Hvor er min skraldespand? Hvem var det? Ups. Opfinder færdigheder. Vælg forfatterkarriere. Hey, best of Greek. Avalon. Kære igen. Ippi Tala. Forfatter. Selene. Nogle naboer er kommet for at vælge et eller andet. Bla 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 bla. Oh,
total lock. Sos. Chorn. Chorn for dork. Magnor. Han kan også godt lide varme ham der, tror jeg. Du skal underskrive nogle papirer på rådhuset. Din simmer er på vej derhen for at gennemføre. Ja. Fino. Og så skal jeg lige se. Science fiction. Okay. Hvis jeg læste det rigtigt. Ja, det skal han. Han skal skrive en bog om science fiction. Det var i hvert fald noget af det, der lå bedst indtil videre. Men ellers, så vi kan se her, når han kommer op i flere skriveting, så kan han skrive flere forskellige serier. Og der her forventes, hvor mange penge, der kan tjenes ud af det. Lige nu er der kun én, men den kan komme helt op på 5 eller sådan et eller andet. Så det er jo, ja. Og så det, som man mest får penge for, som Axel får penge for, som forfatter, det er, at han får en ugelig betaling. På hvor meget hans bøger har solgt. Tjene penge ved at sælge romaner, der er det, der er skrevet. Ja, se. Så kan I se her. Er lige nu penge til forfremmelse, ikke? Som det plejer at være. Kan jeg egentlig håbe, du skal lige komme hjem igen og så. Om jeg egentlig kan se sådan til, hvor mange penge han skal tjene. Det mener jeg ikke nu, fordi han har jo ikke skrevet en bog nu, så det er jo lidt svært. Ja, det her ugeligt. Penge tjent på at skrive. Ja, man tjener også penge på at skrive kapitler, mener jeg nok. Så ja. Du skal hjem og skrive. Nej, lige nu skal du bare komme hjem, og så skal vi snakke sammen. Made of X, jeg skal snikke. Det er skidt. Det starter godt. Jamen, det lægger jo bare til mig. Det er sådan, at det også. Psycho! Nå. Wendell Lurker, Gweeb. Er I der stadigvæk så skridt, dog? Awatamu Wima Bubanuki? Kubu Banuki? Nobiba Tulan? Zibi no. Ganid Tashku Ucha? Chogol? Shlubana. Nabazin, plural. Gala Mob. Ajinka, Bibas. Druki Kofinus. Yost Glinol Fwishma? Hvad kan vi mere fortælle spøgelseshistorie? Zaba Squamish. Muna. Zabt. Jelba Akudu. Oh, Zazil. Ja, vi tager den op efter lidt. Jeg gider simpelthen ikke at gå fuldstændig amok med, at mig og Axel skal være best friend lige nu her. Det kan tage lang tid, så det gider jeg ikke lige. Hvis man bare snakker lidt hver dag, så skal man op. Kabuna Dref. Dujana Ota. Plinkelnash. Kan du ikke bare godt lige opfinde nu? Sådan så vi kan lave mange af dem, så vi kan tjene lidt penge. Webni Chuni. Rousey Babs. Ye Rube. Swibs. What? Hvad skete der der? Usta. What? So be done, Chibado. Valia Bandaglarn. Jeg elsker varme. Tal om varme. Det skal jeg nok ikke tale med Axel om. Zawi Bibs. Anji Bob. Tal om computer. Det kan vi kun. Really. Vær godt. Nakita Wukalana. Hadaluna. Kron. Kremlig. Hvad var isbilen? Kurtazub. Sarkas. Den. Krom to Sidi Gattenmau. Unaka. Zawalat. Gazni. Schmig. Hinkum. Slodni. Aunabs Nufriga. Avdonk. Soncha. Banan. Pum pum pum. Flina gargle chonga. Du er sådan. Winner.
Nå, skrive. start på en ikke fiktiv, start på en fiktiv, start på en. Der. Ja, det var den rigtige. Eller science fiction. Science fiction. Tror jeg læste det til. Whatever. Det er lige meget. Nej! 2 sekunder. Jeg har altså noget, når jeg vælger det her, så så kommer den selv med noget, bogen skal hedde. Det er så fint nok, det må den godt, så skriver vi bare F. Axel. Sådan der. Sådan. Skriv en bog, der er værdi af mindst $30 om ugen. Wow. Tjene $30 om ugen, så dør man sgu. Nå. Kan du ikke godt lige opfinde et eller andet pød, inden der ikke er flere stumper tilbage? Fucking Nardo, ja, man. Nå, han steg der til niveau 2, så. Altså, den måde, jeg skal tjene ting på, det er, at jeg skal køre op og sælge dem. Men det er jo svært, når han ikke finder noget. Klapet. Sæt en gave til en ven. Og når jeg forresten, så har jeg fået lavet det sådan til, at jeg egentlig har en profil herinde. Fandt endelig ud af, hvad problemet var. Så hvis I vil add mig som ven, så hedder jeg bare Peter04511. Så kan I altid finde mig herinde. Så skal jeg nok acceptere jer. Så kan jeg også se, hvad I laver i jeres Sims og sådan et eller andet. Og I kan se, hvad jeg laver i mit Sims. Men det er faktisk ikke meget Sims, jeg spiller lige for tiden. Bortset fra, når jeg skal filme, tror jeg. Så bliver jeg heller ikke træt af det. Så det er nok meget en god idé. Ja. Hvad skal jeg så lave? Nu har jeg ikke mere at lave. Ja, okay. Kom lige med dem. Sådan der. Gennemrudet skrald. Det har du selv bedt om, Peter. Hvor mange stumper er der i den der? Der er 1 stump. Øv. Dang it. Nej. Sammen stumper. Jamen, det er da godt. Ønsker du så? Jeg har lavet dig, Trine. Du skal bare komme hjem bagefter, Peder. Så tager vi lige hen til Axel. Nej, du skal ikke på. Du skal på toilettet, og så skal du lave noget mad. Og jeg siger, at Axel skal lave mad, det er fordi, at nu har jeg sat ham til, at han kan lave mad uden at brænde på, så det bliver godt lige meget mad. Nu når han har valgt kokketing. Så det er fint. Lige nu er han også under stress. Stop! Nå ja, de får stress over det. Nej. Neon! Nå, så kan han altid spille på sin computer, vel for fanden. Hvad? Fint. Kuponer. Det er egentlig godt. Det skal vi... Ej, jeg smed avisen ud. Det er piss os. Det har jeg glemt. Når Axel er bare somlig, så kan man gå på avisen, der kan man klippe kuponer ud, sådan så man kan få indløst dem i butikker. Og nogle gange er det faktisk nogle mange gode ting, man kan få gode rabatter på. Synkring. Nej. No fucking way. Ja. Peder, kom nu hjem. Sådan der. 20 stumper til samlingen. Ja, fantastisk. Det tager kun 10 sekunder at bruge. Så er det væk. Sådan er det. Jeg er sult nu. Jeg kommer lige hjem til mad. No! Godt, den forsvinder nu. Nå ja, vi skal have købt et musikanlæg til dem, selvom vi ikke skal høre det, men det gør sådan til, at de
får det bedre med, ja, you know guys. Og jeg ved godt, at jeg ikke har mange penge, men det er nødvendigt. Det er faktisk en meget god investering. Køber bare det billigste af den billigste. Den der. Nej. Sådan der. Og så skal vi lige have sat højtaler herinde. Sådan. Åh, oh, det skal måske mere. Sidde. Der. Sådan der. Wow, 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 wow. Hvad skete der dog? Det var fucking vildt. Nå. Tænd. Skift til elektronisk. Sådan der. Så er de der. Fantastisk. Oh, lagkroni. Men vi kan ikke høre musikken, men alligevel, det gør sådan til, at de får mere op i humør, og sådan til, at vi får mere i dem her, som er også en god ting. Anbefaler jeg, hvis man spiller Sims. Altid have musik. Der er ikke nogen simmer, der ikke kan lide musik. Medmindre man har valgt, at de ikke kan lide musik. Ah, så er man også mærkelig. Lock. Mm. Fucking mærkelig, man. Ja. Kom så, Peter. You can do it. You can do it. Er der noget deromkring? Jeg kan godt lide, det ser altid så sjovt ud. Der er høj musik, man. Og vi kan ikke høre noget. Men det er også fordi, ja. Sådan er det bare. Vi skal også have en have. Det har jeg besluttet mig for. Vi skal også have en have. Så vi skal fjerne den fucking kørsel der. Jeg har fandt noget. Skide godt. Hvor mange klumper er tilbage? Godt så. Så ved vi, at Pete bare skal lave super mange af de der opfindelser. Det er vildt. Hvad skal vi frem? Der er mad. Der er mad. Hvor er mad? Der. Sagenskål. Mm. En i køleskabet. Vi har ikke råd til at lave ny mad hele tiden. Nødderen. Øj, jeg synes, der kommer sådan nogle lag spikes ind nu. Hmm. Det kan være... Se lige! Se lige! Det regner. Er det ikke fedt? Endelig kommer der noget andet vejr. Det var så dejligt. Det, jeg har spillet det også lidt, hvor... ja. Med vind og vejr. Og det er bare simpelthen så fucking fantastisk, at der kommer noget andet. Og der kan være heavy tordenvejr og... heavy... meget tordenvejr og sådan et eller andet. Så... ja, det kan skiftes. Jeg har så ikke spillet til, når der kommer sne og sådan et eller andet. Jamen, træerne skulle også gerne miste bladene til efteråret og sådan et eller andet. Så det... jamen... jamen, det bliver bare godt. Forhåbentlig. Så... men... skal vi ikke bare sige, det er slut på denne episode? Det her, det er en... nummer 1 af Sims. Bortset fra, der er lavet mange andre. De bliver også... så bliver der stadigvæk de gamle Sims... hvis man, gerne lige vil se de gamle. Hvor der mangler nogen indimellem, fordi der har været noget copy og alt muligt. Fordi at musikken der, det er derfor, vi ikke kan høre det. Der er copyright på musik, hvis jeg smider det på YouTube. Så derfor er der ikke noget musik i det. Tror jeg også godt, I kan leve med. Så ja, det burde være fint. Men ellers, hvis I kunne lide videoen, giv den en like. Altså bare giv videoen en like, altså hvis I er glade for, at Sims er kommet tilbage, og jeg skal lave videre. Og så også, den her video er kun en test på, om jeg skal sætte grafikken meget længere ned i det, fordi at det irriterer mig lidt, at jeg kun filmer med 20 frames per second, når jeg gerne vil op på 30, for at det bliver den bedste kvalitet på YouTube. Men ja, sådan er det. Men ellers så må I lige give, skrive, smid en kommentar og komme i input, hvad vi kan lave i Sims og sådan et eller andet. Det er jeg også frisk på. Jeg ved i hvert fald, at jeg har lovet for, det er snart et halvt år siden, men jeg tager lige at tjekke det på, da jeg skulle begynde at lave Sims igen, at jeg skal også have 2 katte, har jeg besluttet mig for, og de skal hedde nogle bestemte navn. Og til de tøser, som har skrevet, hvad de skulle hedde, de har de skrevet ind på Facebooken et sted, så skal kattene nok komme til at hedde det. Nu har jeg så lige glemt navnene, men ja, men de skal nok komme til at hedde det. Det skal jeg nok have styr på. Men ja, men giv videoen en like. Før den til jeres favoritter, hvis I godt, rigtig godt kan lide den. Og hvis I ikke allerede subscriber til Rødgrød med Fløde Gamers, så gør det. Vi laver meget andet end bare Sims. Så hej alle sammen.